Den næste øvelse, du skal prøve her, handler om, at vi skal rotere vores underben. Vi skal finde ud af, hvilken vej det skal rotere. Og igen går vi efter at gå i en retning, som dit nervevæv og din krop synes er rart. Det er det vigtigste ved den her øvelse. Det er at mærke efter i knæet, hvad er rart for det. Jeg kan godt lide at bede folk om at sidde op af et eller andet, fordi det gør, at man slapper bedre af omkring lår og baglår, så man kan få lov til at dreje det her underben. Bøj benet op, så du sidder komfortabelt med dit knæ. Lad være med at gå ind i nogen smerte. Hvis det her er bedre for dig, så sidder du sådan. Tag godt fat omkring dit underben, og sørg for, at du får fat omkring knoglen og ikke kun omkring musklen. For det er selve knoglen, du skal dreje. Vores tibia, som vores skinneben hedder, skal vi prøve at rotere i forhold til vores lårben. Så tag fat omkring dit lårben og roter, omkring din tibia og roter udad og mærk efter, hvordan føles det. Så slipper du igen, og så roterer du den modsatte vej for at mærke efter, hvordan føles det. Sammenlign de to og find ud af, hvad for en vej synes dit knæ egentlig er rarest, og gå ud og hold den der. Så du går ud, i mit tilfælde, jeg kan godt lide at indadrotere mit underben, så jeg drejer mit underben indad og holder den der i cirka 30 sekunder, eller til man får en reaktion fra kroppen. Det kan være, at man oplever, at låret slapper endnu bedre af, at man sukker, at man gaber, at man får en eller anden kropslig reaktion om, at nu er det fint for kroppen. Hvis ikke der kommer det, så hold det et sted mellem 30 og 60 sekunder. Og slip stille og roligt dit greb. Og mærk så efter igen. Tjek efter, om det har forandret noget på den anden retning igen. Så det vi kigger efter, det er igen, vi skal skabe komfort, vi skal skabe en situation for dit knæ, som det godt kan lide. Og aldrig gå derud, hvor det spænder, strækker eller smerter. Fordi det er imod kroppens forsvarsmekanismer. Vi skal arbejde med kroppen. Så tjek ud, om det vil indad eller om det vil udad. Hold det der i 30-60 sekunder. God fornøjelse med øvelsen.